Grønlandsbanken GM. Nu er tiden i til mig sundhed, der bør så super put. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Er du syg, Mik? Jeg har taget tre bud. Jeg er jo god. Jeg må sige, at vi ser en slønne op det. Vi har en slønne op det. Jeg må tænne. Jeg er sjæk, men jeg er tømmer sødt. Du må nå til en gæde ret ud. Jeg må sige, at jeg slunger op. Jeg er sådan en gang nede sødt. Nu er der nemme og resten af semifinalet. Uten du sådan at sætte, kunne jeg sætte. Så vil du sørge hvad? Så. Jeg tager en namn under min op. Men inden jeg finisher på semifinalet på jer i år. K33 point inden ikke unge ikke du også ne der er med dog nu point inden ikke har sagt sin dag og nu der er fisse der sænger du sænger du var mig under minok og kisjak maksen point ikke kapok der er med det tak næsten gua ma og ret i sin navn på uden er jo også om nu mod jeg var sådan nogen der finder det mod produktet sådan nogen meget der med de bare synger så ret i sådan nogen så der kunne jeg ikke binge sut at putte jo noget sådan sådan bare med kartoffer af net mumindan i og kan du kigge ind kan nogen mene jeg ikke der kunne binge sut jeg ikke tog så at det er sådan med kartoffer sådan nogen mig nu og kisjak af man synger da uno na mina kanok na masyu mam nasok na ko taru ay ko na sungu paksak tu da ko kanok asok suinom ni sa susinom mi du ini sisime mam ngat pisenga na ko kaputiak yuna chan sini ba kaku na tan suku tina tu kapok buku atit nu isut asok suinot tik idingin nu tu na mina min ni idu atipaslan ni kungi dat Morok besvarende ikke sagt til finder han ikke op, putter ikke nem mindre. Hamen morok besvarende ikke sagt til tiger du var slet ikke der med dem ikke. Er så sådan op dunga han nok har kørt jeg sådan ret. Det kunne sætte op i sengen nok på. Det er så sådan du er noget. Det er ofte sådan sådan du er sådan på. Er jo en isemot uden nem mindre. Der var mig nu gik du put amma. Så godt du put der var mig. Så sødt andet, der er officer sat over Søsab. Der er jo en besøgning i Tumik, men nu tjener Maxen er en stand, og der er sammen i sak, og når min åbner, med sjært om mani. Det er ikke det godt, der er sænger du op. Der er en namme, besænger tit, der er sin næsle op. Besænger nok, der er sin næsle op. Men du, så sødt andet med Morinit, der er på sat over Søsab, og der er mig, og der er på Morinit, hvor nu er min om at bruge deres ord, synes jeg på sorgslid, er så sødt, det er simpelthen. En næste ret, der er nogen sender. I den går Stok Johansen, og kan se Morten i det ord. Lars Rasmussen, næste unge er med Øslemik, god Morten i det, men jeg smager kraft ud, Øslemik. Sjov sagt Nathanielsen, Øslemik, god, han smager kraft på. Hvis jeg med Kassa Tjero, han er så tit, god Lars Rasmussen, i det sidste med Slua, med. I det man har sin nange med, jeg kunne tage en krotsmand, han er en til mig krotsmand. Han kan tage en et, han kan sige en et, besiktigt, i så tit tre hjertet af markedet. Der er kun i så tre hjertet af sig. Jeg ser hjertet af den i sandet. Lars Rasmussen, han må en af slags til slagt op. Der er for sig har sin nage, jeg kunne tage en krotsmand, han er til mig krotsmand, i så tre hjertet af sig. Jeg ser hjertet af den i sandet, der går svar på. Det så når tænker at det går op med sungen med syv og fire besøgte, at jeg kunne tage en og tage mig en slå. Altså til nogen det sådan ikke. Så så som jeg så så på. I den gang har man sat sig til at stå. Stop Johansen. Ja, men morgen er det sat sig til at stå. Sæt Clausen. Nu må du også. Jeg bor til at jeg Patrick Larsen i det. Vi har så godt summet lidt der ved en rapport. Veldig krossing, så godt du har stadig til at minde mig. Jeg ved ikke, det stikker sin nær ud. Så sidder det dog så om ikke. Jeg ser så jo på næsten om mig.
Alfred er lavet for sin løber til den, der bedre for 16 år, hva'? Sinani. Man må ikke røde sjov. Sinani, det sagde om, en israel slår du så abud, at der slår sin navn ikke. Så slår han. Det går abud. Selig Clausen. Vi har nu nummer om, hvis vi ikke er udfinding for 60 år. Akkurat er det med, at Lars Rasmussen i besiden er deroppe. Det er en måte af mit. Hvor der er sidst op. Jeg står der sådan her nu. Jeg står kom der, hvor du er til sådan her, og ikke den mand. Jeg står nu og tager det der, og så jeg står sådan om min ammer, der er meget. Jeg går der nok, jeg går til meget. Amma, du er for så godt ud. Milan Olsen, til min rammet. Jeg står nu. Jeg står nu, der er sat til sådan her, til min rapport. Kamani akayat asorsu khaput qaqani titannummit qaqani torlu nilen nuulsin amma angeqqat anginorultuni siri taakkunangaarnik kisnatsungu isortitteraartarnissa minut eqqarsaatigisussaas immaailagissangolarpaat qoqqatunga Tässä aika siepä sarsuun ommi nukittu nopeasti ja taikkuu pingasut. Mä vaikkuus tuli tässä, kun jos et taas sinne on nyt. Minun sarsille sinne. Iso tsitsu. Tiedän mua Johansin tohkassa ajattelu siumtu nyt. No, tohtoa suu. Kymmen juuri sitten sakkettaa me amma. Nu er det nu skifte i rummet ham på der vok. Det er sådan en fin rejse med de krusing. Det er nok så krusing med knit der en rapport. Jeg tog med deres opdagerne. Så jeg synes, at de damer og gældsingerne ikke måske måtte til slut. Jeg så synes, at jeg kan se ham ud, at jeg til svart på det. Ja, nej, men du nok på det spil, og så slår som at jeg slår ham ud. Gik ud over, når der er noget, at han også har sagt til svart, at han er i siden af slår som at. Der var du. Jeg kunne tage nok af mange til mig i Kreuzmann. I mit kut, der måtte mig gøre det til kut, bare en rapport. Nå, jeg tænker sådan nok, så prøver jeg mig. Om med så så sput. Det er så så kan man gøre så. Det man op. Sjulsjulene kan jo slunge til netop med slatter i nok. Så. Du kunne tomme jo så. Den makker min gang op. Daniel Møller, ham og Rasmus Nedergaard. Den makker min begrundet. Nu er min rande, håndbold lige gennem, dommer er jo sagt ud. Godt til slåren, så kan vi se, man slår op bad. Patrick Larsen, man slunger om evne, siger der sagt nu, og nu er min rande, så tit til sjov. Hvis den er slunger op, at der slår sig, og hvad der er ingen anden, ikke? Så tit til rart, sådan ikke? Ja, Bukku. Kritter slidt, og var godt slidt. Ja, den er kras op. Den er, vil du have tip bare. Så det du. Jeg kunne da nok regne mig ud til mig i Kreuzmann, inden jeg kunne bare en rapport. Hvis det er sådan, kan I slippe slagene af? Du dækker et slår sin nærende sagt, på du har slået den i sandet. Så skal jeg slå, at du er en Kreuzmann. Sådan det er. Lars Rasmussen i baksaget der var bag sin i sådan en gang så godt du er med. Men der er sådan en gang du nu. Og så når jeg rammer dig med det der med det. Og så synes jeg, lige så når der er sådan. Jeg kunne slå på sådan en mål med det også med det kunne min at du er sådan en med.
марлук амма ашортунгиуппа я кинатив аттортормиук ана хайна синнаан тикоорп сиорпаллартуами тассани ма писаарпаллаангалоорп таама сиуартиинис паккими таакан терпиуммата парки тамаммик наллунгуармиут Kutani Kotsman, Sasaras Armormut, Pakatoli, Kinusan Sana, Gonzo Stoppa, Sara Nikaru, a character to your two Sara Sanguna Puna. Kingun nak cuci suci nak kari besok. Ingat besok temu ketopat sumik. Kingun nak cuci senang cuci. Asal temu masuk air kuat. Kal punch minyak pemer sah temu kapal sumik. Kita cuci minyak tu siang ni. Jenny Gam, Minutin Marsun, and the Sitas of this Inotorsila Sintel, Minutin Marsun, and the Sitas of Sasa, and Tampa Zorapo. The moment a peritron Maput, Inotorsila Sintel, Kinatu, Tormu, Wene, Tava Wene, Yakamu, Ampisan, arriving to me. Kuno Cartis, Tomato Cartula. Finish the moment. The notes of Silas in ten, eating in ping out to the old show. Akasha made of Cassati and do it. Take a sharp put Akasha, Akasana, Kanotaman, some new to our man the soap. Last Mura going in a minimum is at the tennis look as a tipper. The Sungu is at the desert at bed. The Sungu at Maxora book. Una saat tak senggol senggol kadang awam apa? Membentuk pisangan apa sok sedi pisangan apa ni napok? Apa sih amit si semana saput saya susut maksud ini si tasok saput. Okay, kasih pan cumi cai ni yang susiri tersini siak sedi serak tok. Kurang ni akan send pusing aja kan ini. Ya, kurang aku minat. Oh, so Milan Olsen. Tersudi, si kuncit pemecahwit. Tomat, tersini kiri pa. Semua kata cumi kawan sana luput. Sudi si kuncit pemecahwit. Last mula, asal cipta ini ada nampak. Tersudi ni. Saya cuci dekat kami masih tenang. Kau cuci saya nak tak sini. Tama mungkin saya soal cuci mana dari ni dapat. Aku cuma ini si tenang dan ada cuma masih no nanti minit ini masih ni atau soal so aku mampu ni semua mit. Tuh afis sosio put afisak cuci put ni semua mit. Imikut pasi nanti kau nanti kesak pad. Amak satu mik atau cumik ikut mau kacang ibut merunut. Ada yang dah sok tak apa tak mami las kas musang asyik suapu. Temak kebut. Mana kut temam pingas orang kebut minit. Angut saya kronwal. Kalpan cip ini sih mefienut. Tak kau ini sih kiat tapak nama cium kiat cerik. Patrick Larsen. Nu skifte. Men min også med en af stakker med ud. Jeg så synes ud, nu kan du nok bare fjerde det. Når der er til ud, der er med dog med sunge på sagt ud. Du nu har sin nava. Moritz, en jo fedt Patrick Larsen. Bare jeg for sig til svaret op, for ringet dog til svaret op.
Assassuizut. Melik Roosting. Ini situ akan dulu. Bisa situ. Cukup tu kasih Melik Morata kami. Gio Kortung ilak. Siang nu nama suan nanti. Nari nanti kan dok patut. Tok kan dok apok. Jadi misalnya kita Melik Roosting itu. Luka. Lars Müller. Is a titter the book when in a minute thing else says a titter thingy. The nice if it's going to miss it. The mom make she's a mara put. The other I'm with Jim Mike. I'm a good on a coachman. In me coach man a good man. A good put. She's a magic. I go. That's a show of put. Fear more fear. Achilling at Chapo, Tamas, a similar shape of Simicare, Setinianma, Sally Clarson, Oxak, Zatria Romani, Titanuk, Hangan Rakosanget, Hangan Sue to Makamet, the Singwak of Simica Satin Rapo, Petra Clarson, going in the middle of me, the Singwas, you're from North, and you are Titu is a Titio, Zatitan's Hapad, the Stanley to a Titratapad. Ja så synes jeg, at det er godt slut. Jeg tror, at det er godt slut. Så det er godt nok, at jeg ikke er nødt til at sige, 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 at jeg ikke er nødt til at Tämä tässä syynä, että minä sopitkin, että katsotaan suu, kannut asiatiot, että juuri kaffii sinne aina suu. Että sun voi kutkua sisämä, että sinne oli, aku suopasikko mikkit. David Brandt, mä en näkyy tisapok. Ja sun on myyni. Petri Klaasen, isä on noin meni, sykä taakisok. Ja se on saattina kadaan saapok. Passaan on laani, hirveä chippaa. Konstantin Pakatoli. Mä oon tässä niin aikaisemmin myyt assa. Filti iduun, niin tiuinna, että tuin nassi mä suunnik, 3 metriä tilluu. Iduun, että sitten nousin näyrä vaput. Nesungu pidu et chippa masuk imikut para duit maka siap saya susun yang mah aku ngusok suang at chippa Mila Nus ngusok siksu team time out maka siap mit biar masalah maka pok saya rasut hey Zat sich kimme kaputt, da mal bitte hole. Du bist in der Engel. Hey. Ach sag noch so katzene sag, was da mir na mir. Ach ich sag so sagt, so katzik kusse, so hat da so so kann ich sagen, sie gart na. Ila da mir sag so, hat da mir sag, es ist so so hat da so ist mit Preplatz na Stadt der Tulzen hat Zeit. Ila na mir hat da na la, tse. Man man hat da mir I'm going to go to the house. Tässä minä sukkana on otsik, mä en nämä tungin nimikku. Ukua sisämät. Ja sun on myy angipput. Nukit tultsikki sen, että kun sinä sen akasiaan myy, mikin on varua sukkana upputaan näitä tosua sinne on ikku. Idun mut appakaa takattaa sinne apu, kun sisämä en näe, mikä se sui sui. Kise tämän olkaa säätöön. Angutin maa jo nemmin, ässä asunut, rempilassuni, moodoja asunut. Iluat sikkunnan rakastuneen vaihtuu.
siang si udak kelu suka kelu asan dua cik kumapu. Patrick Larsen dua cik ngaya apa? Apa mana? Bisa. Suka cie senek. Ya. Kenapa? Rasin nau dah mahu nengit cie dua pukul dah. So ama dua tengah nesungu pasal susu ini udak kita dan nawa sata kami kata suka hangat cimet kanu pasal teku waktu. Siu fem nesungu amat minit chatnet nasi nang tu nampin nak ingat sewok. Patrick Larsen, kanu satu cia sini isak tepuk sini suka tahu susu sak asak cimam mit. Tak uji tani pinggir tu. Suka tu suam Patrick. Maksud tak ada kap tersebut. Kamu tu apa kan ni ada kangen? Ama. Kaya saya suni suat dengan saya tak paham. Dan sesuatu semut. Ya semak kesana. Nyak tahu nampu. Sean Kautman, sok cicuk. Wenu nampinam apa saya sok cicuk sini. Suka ni ni atau suami udah sini. Kanok pisau kaktus saya ni tu nak sok, tapi tu sekok tu mesti dia fikir kacang itu nak ini kasut tayar kaktuk, tombol petik lausin ni mesti kacang itu siapa? Suka tahu kami, am suka tahu nak sedang kaya su, demak demak si kaktuk, am suka tahu tu kacang nak, saya ni am suka tahu sih nak tahu sih nak kami. Demak kami. Sejak stasiun kiput, bisingan apa dua tak bersenarat. Tama tu muna uji mai coachman, siapa tu nak pianut ini situ. Ini situ aku tu. Sok cicok, team time out kanok pingau cak cingi sana nak sote kok kipak punasit. Kadar apa yang lubat? Kita cinta orang nak tak masih tu nak siap hidup siapa? Enak, sokongan itu esok tapuk. Tutur masuk. Mau bukan siang siang. Ayo na, siap. Apa lu? Yang senak. Sudin wenar ni, nama singit tu. Nasi kipuk. Dan nak wenar. Minucit fiaknin, naput mungkin semut, mungkin kita suka sokat asok. Neminat nuni besok. Kesiasan nebat. Mungkin kita. Tengah uji dah usah ni. Kopi, ya. Dengar. Stop, mana susah kat tapok, tunggu tunggu ni, sekok tu sana, tunggu chip, tunggu skip chip. Halbridge, han har også en løbert, så kan gøre mig ud af hende. Helt siden han, ja. Du nåede han ikke, det er jo mere mig. Straffe, er det siger mod? Ja, det er rigtig sådan en bud. Goddag, Anna Koldsmann. Sjort sak, Bom Nathanielsen. Nu er man sikker med den ene, der er bud. Der er der går svar bud. Der er næsten op, team timeout. Atok tayo ka rin sa nila. Team timeout. Atok na atiw, takis siya mute. Mori pinga siya ang usunod. King wak kasi katara kalawang mo. Sige daw siwat. May ring wak. Stock Johansson. Mori ni siwak yung ano. Matuway. Yeah, kaya mo katapot. Tutsuri si Samat. Isak tutsuri ang night. Ayong iwis yung isak tutsuri. Yeah. Kamu pusing cut, pingasut. Kena disedia tandingan nasok. Minit cerita nasok, si kunci tu. Afin pingasut, sorry.
Sungomme ja tätsi mikin nouput. Sitten sekunti for Malt Sid. Metsatsonaka kairaa sille saa. Sukka taakkikään me kiengus saa. Tässä onnitsi tuu. Sattsoni siu liun enidu. Kiengus liun. Kun se halta sit asiak sitä täytyy me mutta nopeut ja amma minuutti niin mahtuu niin sitä so pistän nyt ne minua päässä sit on vaan jo koko pisa kengit tumik minuutti niin mahtuu niin sitä noit voi nyt ne minun ei voi sussa sinissä mutta amma epäkutaa kataksin nopeut. Akasiak mau ni pinga sunik siwak kingwa kararuan ni kok. Buat ni siwas sana suni. Suasak. Buat ni Danielson. Atuk ni tau situ. Atuk kau ni Kotsman ni sak situ. Mau present si karamik rasa naud. Jadi mana pok ma. Fisim kanitu team time out at orsin nasa at nasung wamit kwa minutin kiyong sumni. Aksaktu mi katatu mi kikinno nga mi sikun titingin kitsa karam ni siya duwa ni pisara kaso na orsin na ho. At orsuwa kisin na wa tsuri sikun titlimit. Amaru mi at orsuwa su. Hij trekt de laus in Lubat. We nu de minuut missie van Nelson is op Tietjo. Team time-out. Nelson warm in. Die piemers aan een rapport. Ja. Zij daar zo. Het gaat nog. Wat is er nog zit? Op mikrofonen bliver det til nærmere. Niels Jørgen Jensen. Summik, når du var i penge, så rakser man også. Ja, det var der. Og så kan du have sættet i mødet. Det er der i dag. Det går så op. Så om anden og så. Hvor er det jo er man op på gode. Ingen med ikke nogen om minne. Isat cerai apa sahaja noit unit cina sulit kapten semasa wad ukur siang sih dekutus set tak kekal sulit tawar lima kekaji uas siang itu isat cerai tanah stand itu cerai taro apa unit cina sih ulsan menerima isat cina ni bilang uak stock your hands ni dari sana wad mak bilang uak kesa kekan nok pa fi sei dat amak me makatiot isi din nok sin nao so pa sami sen nasu kontra kota na coachman istoi tinga di tip pai apa syak siwa tilu akni la tilu nasungwaq afin pinga so atu. Så uden i bizarre tikke med Konstantin Pakatoli. Ja, bizarre med krokativt. Morder til der er der så. Ida Nolsen, der er så så bog. Gary Fleischer. Så til Taro og bog. Minut fra Singer Nordbad. I den uak, Stok Johansen. Så til Tefino. Ini terpadung opet. Asyik. Asal suatu usia mana mut. Nasi ngami temak kiput. Minit cuci yang salah asyik. Suka suatu usia put. Mila Nusu. Mila Nusu. Metu metok kasok. Emak kecil sepah.
Søren Krotsmann i styrende særrum, men de bare så den op. Der var det mand, der kunne masse af mig kunne bare noget, men så var man ikke rigtig på det, men op på team time out, team den, og kan du også se det, som er sengen. Selig Klarsen imod den nye tredje rapper. Vi er 5 minutter. Og bruger tingene derfor. Der var mødet bitter så ret derfor. Sungok. Aftaget. Jeg satte stille os med den oppe, det er meget delt. Og så kan du egentlig lidt sende slå ud, det er noget, det sender slå ud. Ja, da. Jeg satte på den. Milan Olsen. Tjuserer der sorte nu en ingen nip. Jeg kunne tage en krotsmand nip. Og hjemme mig også. Men nu tjener mig sådan en stærn om mig, der man ikke under rapport af øjne. Og jeg bare. Jamen, jeg kunne tage noget på en måde bag den ene, og jeg sorte på sin nip. Der er mig ikke rigtig, der er mig ikke rigtig. Men jeg tager mig nu, når jeg siger hjertet. Og jeg har fingre hjemme mig. Jeg kunne ikke læse, hvad du har fint, hva? Og med om du kan tage noget med dig, så hvis du er slet ikke, hvis du kan rette sådan noget sammen. Jeg synes om, at du synger, at det er til mig, at man slår noget tæk. Og så i toppet. 11-9, minut 22, ingen jæt, ingen slår på. Der er Timmy gik ind under, kan om middag. Kan jeg også sende næste af det? Perfekt, der er ved du. Rosing. Der er godt, du er til at svare mig. Vi skal se, hvad der er på ramme af øjne. I den lort. Stok Johansen. Man, nå som du rejser til dig nu. Lars Møller. Men nu er det midt om midten, som jeg sagde, så tit til op. Der er meget lidt måde, end det giver sig, der er sødt. Man søger den ikke op til på. Og der er til mig, han er sikkert, som jeg så tager om den ind. Måde den ikke, så han er sikkert sagt så. Så kun til 30, en og der er til det. Og der er til mig, ikke en norsk sang af mig. Der er med at du mig målmænd i døds, og han er sikkert slags løs, og jeg synes, at der er så. Og så er det ikke nok til slut. Jeg kan sjære mig ud med sit løb. Vil du have til slut, du med? Søren Grøsman, du kan ind, at du står slut af sit. Vi kan jo sende sig til tjok. Jeg kan sjære mig ud, når man er til put. Du kan tage en Grøsman i sit løb. 13-10. Jeg smager den op og går til sødt. Dommeret. Synger vi simpelthen, hvad der er med det. Men det minder det. Så kan der være fyr, så jeg har gået dem noget. Daniel Møller. Hvor en dommer, jeg kan der så. Må minde om det. Jeg tror, at du sagde på. Dommeret, når du har sendt, jeg kan også sende i gode af mig. Må minde om det. Jeg tror sådan noget, der er 5 minutter, han er dommer og retager i noget sit død, Enoch Petersen, Ørne Johansen, i den gode slut. Jeg tror sådan noget, der er meget på. Jeg kan se, at jeg bliver så sjovt, der er bødt. Målten ikke er stå, han er vat. Jeg var der ud, at målten ikke er stå, ikke er sit, der er sit, man måtte, jeg har sagt, at jeg Men det er slunget op, man slår den op til den her, så er det selv slut. Og der er så søger på den. Nu skifter på der er så søger på. Lars Møller.
Lassi. Miten mua kisimi? Kysyn näin, että lappasi pää. Suu. Tätä isä, ne räsin on näin. Ätti sukkut. Isä tulee myöskin ruotsi pää. Tässä kurappia siut, mä ryhdyn niin. Ätti sukkut tänne ruotsi kattaa pää. Amma. Sukkut toi naami. Se on Kotsman. Niin on minun on missä semmassa. Minun on minun opnetin ei fiokasu. Tämä on ketlinnakan, ei saa sitä sisämät, pingaa autokakasu. Se on Kotsman, niin pisaa sippai. Aika siep, muodin ittyni, kun jää fiin saa rappaa. Pyrjää fissa paruissa, put kangat sukattaa, put. Miten kuin minä, siivak tikkai. Tämä on syyn nappu. Isot sitä sysymi. Nyt se sytyy siivsiit. Sattu on nopea sapuk. Tumma pöydä saas joku put. 14-11. Nyt se sytyy. Sattu on pöydä sapuk. Sinun on ingan nosok. Täytyy pidä taksankain. Minun tästä kukusi siitä, että käsin sun omiut katsottu säsävät. Sulle sängot sitten kun sinä puhut muodin kestää, että pingä sut. Haluaisin maa kotsman. Tämä tyt. Kangi istuni. Minun sikkään omi. Muodin itse, jos kannattuin pikkuvat siinä ruokta, tässä on minä tsittapää. Team time out. Mikrofoni sydyä jommat. Koen nasnaa kan hokan naski se essa syyno tik es kattopelu pat. Nessu mua myt. Takani ussa sonno et merissu. Ammi duossa se saka mik essa syyno minni. Ku sisemät men sop tekkeren ngitsut ni mik essa syyn ngitsut. Sudokati sonno saa rapu ku sisemät sinnoutut. Essa sorsuenne seunik. Masekut. Maurasnaa biumassartis maulottaa mik. Se inutsak sila sin tali on minä op sinna pekata sinna na sinna kamma akashe medin daru akpa amrim kin waru akshani tama tok tim tama tok tok kamma ju tim tama tok kanok asangu kata sinna tingi sok wenu na minom mi tikok te pakuna sit tama shuin na pok amma na qatiut Konstantin Pakatoli. Voin yhden minun miehä seisot sitten jo. Tästä kun ne unohtu tai kun iloit sitten kattaa put, ne sungua myyti sotsa rengään, niin kun taitsin ohtu, niiden kuvaa Stock Johansson nyt, jossa sua kattaa toisuu suu, ei. Sitten kun saa minuutkin on siitä mahluk sikun til fod. Mahluk Mohamed, eli vet sen at så så ind om minni. Kun jumme så så ned vet ting ikke råbe. Mahluk Mohamed, så så. Lars Møller, sikke med fin ret og synge mi. Baka tori mu tuni mina suni. Ja. Jeg må tage kron hvor det mam kiengu suni. Så så pengi kumina sen og så ngwet ja mi. Ja, makke. Søren Krøsman. Sjov sok, bumne Tjern Jelsen. Og så rød sok, med slunger og bræk, hvis der sjov den nær på. Nu skiftet den nær, hva? Nu er det meget, du. Det er meget, Krøsman. Nu er det så.
minut tumise saut sito ami tekka kan chimai pisse visso sira visso pok tama pok no skifte assa sujun qanissilluni 1 minut atainnaq tumise saut tito ami modit niki asta si semang oput сидуут цагаттаапа кассиармиут таамату кэкъани пулатериарлуит кану илиусиссааруутсиллуит имату тагливиннайт я страффи Шон Крочман минутчин марсунна нисиннеқарпоо аннассип кортсиннип писаривай ап айн я илисарнаатитоққани тимини аторсуу сагутериасаарлуу қаангеориарнеқ Lars Müller, we're near the middle of me. After this says of Titio. Damn, I see the more Niki as you guys being a swing or put moment in the 7 seconds to try one thing or two. I start to make a dad to make you can know that I'm not sick. Cannot. I can see I'm mute. It is a finish and not bad. Good to pass to. Alfred Alarmsen Lübert, wenn ihr mit mir nicht habt, dass ihr sich jetzt hier. Sie können sich gut. Mal mit mir, haben wir mal gehört. Sie sind sehr kapabel. Wenn ihr mit mir bin, ihr seid sich jetzt hier mit. 14, 17. Wenn ihr mit ein bisschen nach Lübeck kommt. Mikot siul nammassivoq aqissiaq 14 raa qapput nallunguaq aqissiaq 17 raa qapput nallunguaq 14 raa qasut taamaalsil tassa mumipput moodit pingasut likingassitigaluit mikkoortu appa tassa pissanganarluinnassaaq sakkortungaatsiartumu unammineq allartippoq minutsinillu марлунник арлунна аниситтисоқаарлуни амма аппалуттулисоқарлуни сулеқатерпут нуамилқоо аперсуинисса минут пиараммат микрофони тунниупарпут Гренландсбанкен ГМ нунатсинни тимерсорне депсерсорпарпут Гренландсбанкен ГМ ви стютер спортен и хеле Гренланд